Hej, i dag er vi gået på bumsejagt Og vi for at skal finde ikke en bums. for at finde en bums, der kan åbne den her container fuld af røg. Og nu tager vi det. Nu går vi på jagt. Så nu skal vi finde en bums. Kom lad os finde den. Kan I se, der er en bums? Han står og pisser. Sådan en klam. Hey, bumse, Mads. Kan du lige åbne denne her? Ja, så selvfølgelig. Så kan vi denne her. Ja, det skulle da ikke åbne den.